og velkommen til den her video. Vi har fået fat i de her chips. Morten Mønster, Anders Hemmingsen og Chessa Michael. Så nu skal vi smage. Ja, jeg starter med den her. Og smage. Ja. De er meget gode. Ja. Jeg starter. Så Anders Hemmingsen. Det store chips nu. Tak. 3, 2, 1. Morten Mønster. Lidt stærk smag i det. Ja. Men det er fint for mig. Hvem vil du så nævne af alle de her tre, der er bedst? På førstepladsen, så tror jeg nok, det er Chessa Michael. Og anden? Kommer Morten Mønster, og så Andreas Hemmingsen. Men jeg synes, alle var lige gode. Jeg synes, Morten Mønster var bedst, Chessa Michael og Andreas Hemmingsen. Tak for denne gang, og glæder jer til næste video.